Goddag og velkommen til TV2 Nyheder. I dag sender vi faktisk direkte fra den nye reklame. Derfor skal du ikke ryge. Velkommen folkens til den nye reklame, der hedder Derfor skal du ikke ryge. I dag vil jeg være fortæller for den nye reklame her. Og jeg vil fortælle jer en lille historie. En gang var der 3 rigtig gode venner. Den ene han hed Leif, den anden han hed Lars, og den tredje den hed Ludvig. Ja, det er 3. Jeg var rigtig god til matematikskolen. Leif, Ludvig og Lars, de har været gode venner lige siden, da de blev født faktisk. De blev født lige ved siden af hinanden på den samme stue i hospital. Det var et tilfælde, utroligt. Og de har været gode venner lige indtil 9. klasse, hvor de faktisk skal til at ud af 9. klasse og videre til gymnasiet eller på efterskole, hvad nu de skal ud på. Men lige pludselig, så kommer Ludvig sgu hen og siger en overraskelse til dem. Godt. Det er sgu godt at se ham Ludvig igen. Det er så lang tid siden. Så drenge... Ludvig, hvad så? Hvordan går det? Og Leif. Så går det godt? Ja, det går sgu rigtig godt. Ved du, jeg var nede ved købmanden her i går, jo. Ja. Så fik jeg bare det fedeste for, I skal virkelig prøve det. Tag en hver, drenge. Fy for satan! Tag en, kom nu. Står vi kraftedeme. Fy for helvede, Kom nu. din djævelske satan! Fy for helvede! Wow, hvad fuck laver I, mand? Nej. Hvad var det? Godt. Goddag og velkommen til reklamen. Derfor skal du stoppe med at ryge. Sidste gang i Derfor skal du stoppe med at ryge, så vi at ham her Ludvig her skulle begynde at ryge. Og det kom som et gigantisk chok for Leif og Lars. Altså, de har sgu aldrig troet, at deres lille ven Ludvig har begyndt at ryge, fordi de havde været venner lige siden børnehaven. Ja, faktisk, da de blev født på hospitalet i Viborg. Men altså, det kom som et gigantisk chok for dem, og de havde sgu ikke lige se komme. Og altså, selvfølgelig, de tog lidt afstand til ham, fordi de gad ikke have noget, man gør, når han begynder at ryge, men de var stadig venner med ham, selvfølgelig. Så god fornøjelse. Nå, hvad så, Ludvig? Vil du med ud og løbe en tur? Har du idræt? Jamen, det kan vi da godt. Jeg skal bare lige have rådet færdig. Ja, det er så i orden, du. Okay, så er jeg klar. Godt. Hvor løber vi her? Vi løber bare lige ned for enden her. Og husk nu, så slår jeg altid, drenge. Ja, det er godt med dig. Godt, vi løber ned for enden her. Okay. Og så tilbage. 3, 2, 1. Skjønner, mand! Hvad så, Ludvig? Altså, jeg tror godt, jeg kan forklare, hvorfor du bliver trang. Det er fordi, du prøver. Jeg gider ikke se på det. Derfor, mand. Jo, det er så. Det er ikke godt nok. Vi bliver nødt til at stille ultimatum. Hvis du ikke står med at ryge i en måned, så vil du ikke være venner længere. Hvorfor? Men vi gider ikke være venner. Hvad er der galt med Det er bare ikke godt. Man dør, det dør. Ja, det er synd. Goddag og velkommen til reklamen. Derfor skal du stoppe med at ryge. I sidste afsnit, som altså var afsnit 2, der så vi jo, at Ludvig hans to venner, de var ude at løbe en lille tur. Og Ludvig han sang simpelthen så meget bagud, at de andre drenge, de begyndte faktisk at forklare for ham, hvad der gjorde ham så meget bagud. Det var på grund af, at han var begyndt at ryge, og det var jo ikke særlig godt for ham og Ludvig her, for han ville gerne være sammen med de andre venner, men han var blevet så afhængig af det der med at ryge, fordi der er så meget nikotin i. Det er det, der gør, at du bliver afhængig af det. Det fortalte vi os før. Og ja, vi sender nu til næste afsnit, som er afsnit 3. Glæd jer. Yay! Jeg slukker. Nå, Leif, hvad så? Tror du, at Ludvig han har holdt sit ultimatum med at lade være med at ryge her i 30 dage? Det håber jeg godt nok. Ellers vil han ikke være så længe, og så dør han. Ja, jeg håber da selvfølgelig, han har holdt, hvad han har lovet, men... Det er jo lige det. Skal vi gå ind og kigge til ham? Er det egentlig, hvor det er han? Ludvig! Ja, kom her. Ja, hvor er du han? Kom, Ludvig! Ved du, hvor Ludvig er, Leif?
Nej. Hej, der sidder der Ludvig. Nå, hej. Hej Ludvig. Hej. Hvordan går Ikke det? Ludvig. Hvad så, har du holdt dit ultimatum? Ja, det har Hvad, hvis du tøver lidt på venstrebenet der? Det synes jeg ikke rigtig selv. Hvad? Det er bare sådan, jeg sidder i dag. Det må jeg lige løfte din ånd? Prøv at komme. Ja, det må du gerne. Det er for satan! Hvad er det? Det er bare noget dårligt, jeg fik til morgen. Det tror jeg ikke. Må jeg lige se, hvad du har i lommerne her? Må du da gøre. Hvad satan? Det var ikke det, du troede, det var. Flyt dig! Nej, jeg vil ikke. Flyt dig! Nej, jeg vil ikke. Leif, kan du se, hvad det er? 500 cigaretter. Det er cigaretter. Det er Kings Favorites. Orange. Ja, undskyld. Ludvig, du har ikke holdt vores ultimatum. Nu er vi ikke venner Nej, længere. men jeg kan bare ikke lade være. Kom nu, drenge. Det var dumt. Jeg kan ikke holde det. Jamen, det er jo... Nu dør du. Du dør her. Skal hvad? Du dør. Og hvor lang tid går det, inden jeg dør? Må jeg høre? 2 dage. 2 dage, tror du selv på det, var? Ja, man, det gør. Ja, okay, det er fint. Ja. Så jeg kan med ikke være venner med, så. Nej, skrid med dig. Skrid. Goddag, og velkommen til. Derfor skal du stoppe med at ryge. Jeg er jo ikke den normale tv-vært, som I nok godt kan se. Ham den anden, han var i zoologisk have og blev angrebet af en masse aber. Det var ikke noget kunstigt. Nå, i dag er det 4. og sidste afsnit i serien. Derfor skal du stoppe med at ryge. Og nu får vi at se i dag om Lars vise ord til Leif. Til Ludvig, undskyld. Hold stik. Om han dør. Om de skal ned og finde ham på hospitalet. Om han er helt edge op. Ja, god fornøjelse. Nå, hej Lars. Hej, Leif. Hej. Nå, nu skal jeg kigge på Ludvig og se, hvordan det går med ham. Ja. Ej, prøv at se her på Viborg Privathospital udenfor der. Så er alle de døde mennesker. Ej, se her. Hvad er det? Så kan vi lige kigge herhen? Vi kan se, om vi kan finde det. Ja, den, det skal min far. Nå, kom. Vi ser det. Jeg synes, man bare håbe, at han ikke har det alt for dårligt. Han har forhåbentlig fået det bedre. Ja, det tror jeg. Det har han nok. Ja. Ja, det er så Viborg Privathospital her. Nej. Ja, du er overlæge i Brandersen. Kan du fortælle os, hvor Ludvig Laursen henne? Ja. Ja, det kan så ikke passe, vel? Nej. Ludvig. Ludvig. Satan. Ej, men prøv at se, da han døde, der lagde han der med cigaretter i munden, altså. Helvede. Han lagde der med cigaretter i munden, og han døde med cigaretter i munden. Det var forfærdeligt, det her. Ja. Det var Så forfærdeligt. kan vi skulle da se, hvad der skete. Ja, så man kan så sige, motto det er jo, at man ikke skal ryge. Egentlig bare. Sådan er det bare. Godt.